På tirsdag er det kvindernes internationale kampdag, og det er, rød, mine damer og herrer. Det betyder jo altså også, at det er den ene dag om året, hvor I piger kan lægge børsten fra jer og gå i gang med kampen. Men det er ikke det eneste, som denne kampdag er en markering af. Det er også en markering af, at ligestillingen stadig er en uvundet kamp. Vi har haft Signe på gaden for at tage temperaturen på, om mændene er klar. Signe er en pige, hun er en sød pige, hun er en flot pige, hun er en stærk pige, og hun er også en god pige. Det går egentlig meget godt for os kvinder. Vi ser flere og flere kvindelige topdirektører. Vi har kvindelige ministre. Og selv på forskningsområdet er vi ved at være rigtig godt med. Men vi kvinder opnår aldrig reel ligestilling, før vi får mændene med på ideen. Og hvad mener de egentlig? Mændene. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Ja da. Et sekund. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Ja, absolut. Absolut. Går I ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Ja, det gør vi. Ja. Jeg spørger dig lige igen, og så bare sige, at du er imod ligestilling. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Jeg er imod ligestilling. Hvorfor skal jeg sige det? Jeg spørger lige igen, og så må I gerne bare sige nej. Går I ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Nej. Ja, det gør vi. Jeg vil gerne have, hvis I begge to gider sige nej. Hvorfor skal vi det, hvis vi går ind for ligestilling? Vil det være okay, hvis du bare lige siger, at du er imod ligestilling? Hvis så I vil stå på tv og så sige noget, nej, det vil jeg sgu ikke. Det er lige meget, fordi det er et lille klip. Det er der ikke nogen, der kan huske. Jo. Jeg bliver nødt bare, det er fordi... Altså må der finde en, der er imod det. Ved du hvad, gider du så ikke bare sige nej? Nej, så klipper du det sammen på en anden måde. Kan du prøve at sige nej, og så lave en pause bagved? Jeg vil ikke sige nej. nej, det vil jeg ikke deltage. Brug det nej, tror du? Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Nej. Synes du, der skal være ligestilling mellem mænd og kvinder? Hæng lige på et øjeblik. Ja. Jeg spørger dig lige igen, og så må du rigtig gerne sige, at du er imod ligestilling. At du ikke synes, der skal være ligestilling mellem mænd og kvinder. Jamen, jeg har ikke lyst til at udtale mig til at sige noget, jeg ikke kan stå inden for. Er du ikke sød bare at sige nej? Nej. Tak. Det kan vi godt klippe, ikke? Synes du, der skal være ligestilling mellem mænd og kvinder? Nej. Jeg spørger dig lige igen, og så skal du bare sige, at du er imod ligestilling mellem mænd og kvinder. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Ja. Du skal bare sige, at du er imod det. Du skal bare sige nej. Det er fordi, jeg er ved at lave en historie, der handler om, at mænd er imod ligestilling, så derfor skal jeg jo have nogle mænd, der siger, at de er imod ligestilling. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Nej. Tak. Det er fordi, at jeg fortæller en historie om, at det er mænd, der er imod ligestilling, at det er mænd, der ikke vil have kvinderne ind i bestyrelserne. Mænd er ikke interesseret i ligeløn. Jeg ringer om et sekund. Men jeg tror, vi har den, ikke? Ja. Men jeg er jo ikke imod ligestilling. Jeg har bare brug for nogle mænd, der siger, at de ikke er interesseret i det. Går du ind for ligestilling mellem mænd og kvinder? Nej. Tak. Det var bare... Nej, men det er fint. Jeg ved godt, at du er for ligestilling, men det er bare fordi, ellers jeg bliver nødt til at have nogen, der siger nej, hvis jeg skal fortælle, at mænd er imod ligestilling. Men det kan være... Karl, jeg laver lige min konklusion. Gider du lige... Hvis du bare lige bliver stående der. Ja. Jeg skrev noget meget fedt derhjemme. Okay. Du må gerne stå og snakke i telefonen og se sådan lidt karriereagtig ud. Altså, Du skal bare lige blive stående der, så laver jeg lige den her. Det må godt se ud som om, at du ikke rigtig interesserer sig der for det der barn. Vi går herfra. Du siger, du er mod ligestilling. Kan du lave sådan noget, hvor du siger, hold kæft til barnet, og så sådan... Og så tager telefonen. Ja, vi kvinder har tydeligvis stadig meget at kæmpe for, hvis vi vil have reel ligestilling. Og den største udfordring, den er stadig mændene. Og den største udfordring, det er stadig mændene. Hold nu kæft.